Mig og Sara er simpelthen her i Vejle, og vi er taget til Økolariet for at få svar på nogle spørgsmål i vores projekt. Vi har allerede nogle svar her. En simpel pizzabak tager 5 måneder om at ligesom komme væk i naturen. Og det er simpelthen helt vildt at tænke på. Og sådan en her flaske her, en plastikflaske, 500 år tager det. Og en hundelort 2 uger. Altså, det er helt vildt at tænke på. Også bare nogle kapsler her, vi har her. 100 år og en enkelt plastikpose. 400 år tager det. Det er helt vildt. De har valgt at tage Økolariet, fordi at, vi vil have svar på nogle spørgsmål. Så har vi simpelthen taget til den her verden her. Og nu skal vi prøve at finde med, så kom med. Det der egentlig er med det hele, det er, at vi skal huske at putte skrald i de rigtige skraldespande og sådan noget. Vi skal egentlig sørge for det, fordi det er bedre for naturen simpelthen. Så ved jeg, nu starter vi egentlig det her spil, så ser vi, hvordan det fungerer. Hvor skal papiret hen? Pap! Så vi skal huske at fordele skralden jo. Og sådan nogle som dåser og sådan noget. Så det vi egentlig prøver at fortælle med det her, det er, at vi skal huske at sortere vores skrald og sådan noget, fordi det vil få os til at få en meget bedre hverdag, og det vil gøre miljøet meget bedre, hvis vi sorterer vores skrald. Så sorter vores skrald.